Tesla-aktien den falder og falder. Hvis vi ser år til dato, så er den altså nede nu med næsten 29%. Faldet vi har oplevet i år kan ses som en kombination af flere ting, blandt andet den seneste indtjeningsrapport. Så er det deres rygtede nyhed om, at deres budgetvenlige Model 2, planerne for den, de skrottes. Og så er de generelle forventninger til 2024 bare ikke særlig gode. I den her video, der kommer jeg til at give jer et kort overblik over Tesla-aktien her. Hvad det her fald skyldes, gå lidt mere i detaljer omkring de her events, vi ligesom har oplevet, og hvad forventningerne er i forhold til aktiens fremtid, i hvert fald når vi ser frem her i 2024. Der er rigtig mange følelser på spil, når vi taler Tesla-aktien, fordi det er en, som mange har investeret mange penge i. Vær opmærksom på, at det meste, jeg jo kommer til at nævne her, det er jo ikke nogen analyser, jeg har foretaget mig. Jeg prøver bare at så dele noget af den information, der er tilgængelig derude, fordi det kan være rigtig svært at så navigere rundt i meget af den her info, der findes derude, især når der jo ligesom er nogen, der prøver at gøre alt, hvad de kan for at tale aktien op. Så ja, her kommer du altså til at få et lille kort overblik over situationen for Tesla og Tesla-aktien. Giv rigtig gerne videoen her et like, det hjælper min kanal super meget. Og skriv også rigtig gerne en kommentar nedenunder, især hvis du også er en, der allerede i dag investerer i Tesla-aktien. Husk, du har også muligheden for at få en gratis investeringsplan. Det gør du ved at benytte mit referencelink, jeg har til Norm Invest, som du finder nede i beskrivelsen. Her kan du blot ved at besvare en række spørgsmål få tilsendt en skræddersyet investeringsplan, kvit og frit. Hvis vi ser på udviklingen for Tesla-aktien, jamen så kan vi jo altså se her, at over til dato i 2024, jamen der er den altså nede med lige omkring 29%. Og den er rigtig langt fra sit all-time high, hvor aktien havde en værdi på 407 amerikanske dollars, og nu ligger den altså i et niveau på 176 dollars. Hvis vi allerførst skal lige rette fokuset mod deres seneste indtjeningsrapport, det er altså den, der dækker det sidste kvartal af 2023, og det der også ligesom er grunden til starten af faldet, så at sige, som vi jo altså oplevede her i 2024. Og her der var den her indtjeningsrapport, og de udmeldinger i forhold til indtjeningsrapporten, jamen de var ret skuffende. Og det var ikke fordi, at tallene sådan isoleret set var dårlige, for sådan når man taler om en generel virksomhed, men det var simpelthen fordi, der var lidt højere forventninger til Tesla. Men så var det altså også på grund af de her udmeldinger om forventningerne til 2024, altså de udmeldinger Tesla kom med, som altså også har medført det her fald, vi har oplevet for aktien i løbet af året. Hvis vi kort skal se på nogle af de mere essentielle tal, så kan vi se, at den totale omsætning, den steg 3% fra 24,3 milliarder dollars fra et år forinden. Og hvis vi ser i forhold til hele året, altså hele 2023 set over for 2024, så var den totale omsætning på omkring 82 milliarder, hvilket var en stigning på omkring 15% set i forhold til året forinden. Noget, der dog ikke var så positivt, det var i forhold til deres driftindtægter, der altså faldt. Og en af årsagerne hertil, i hvert fald ifølge Tesla, jamen det er, at de simpelthen har solgt færre biler, og så har der simpelthen været forhøjet driftsomkostninger. Men det, der så også havde rigtig stor betydning, det var jo så Teslas udmelding i forhold til forventningerne for 2024, hvor de var ude at udmelde, at væksten i 2024, den regner de altså med, vil blive noget lavere, end den altså var i 2023. Tesla var også ude at udmelde her den 2. april, at salget, altså antallet af Tesla-biler, jamen det faldt altså med 8,5% i forhold til samme kvartal sidste år. Så ja, der er altså noget, der tyder på, at de her forventninger, Tesla jo altså havde, jamen det ser altså ud til, at det holder stik indtil videre. Så er der det næste punkt, og det er det her i forhold til deres budgetvenlige Model 2. Det er sådan, at Tesla har længe sådan haft planerne om, at de skulle have en mere budgetvenlig bil. Det er sådan, hvis vi ser på den mest billige, de har PT, som er den her Model 3, jamen så koster den altså 39.000 amerikanske dollars. Det er den billigste model, når vi altså ser på det amerikanske marked. Og man havde altså nogle forventninger om, at man kunne skabe den her Model 2, som så vil have en startpris på 25.000 amerikanske dollars. Altså et beløb, der vil være noget mere spiseligt for langt flere mennesker. Det er dog så blevet rygtet, at planerne for den her Model 2, jamen de er simpelthen blevet skrottet, altså man kommer ikke til at så lave den her budgetvenlige bil. Det her, det stammer fra nogle interne kilder, som er blevet leaket til Reuters. Elon Musk har dog ikke selv bekræftet de her informationer, og der er ikke kommet nogen officiel udmeldelse fra Tesla endnu, om at de her Model 2 planer er skrottet. Men det er altså noget, der bare fik aktien til at så også tage endnu et drastisk fald nedad, fordi det var jo altså noget af det, som rigtig mange har set frem til, altså den her lidt mere budgetvenlige bil. Og imens alt det her, det ligesom skete, så var Elon Musk herude for nylig og så tweete, at der kommer en afsløring eller en præsentation af en såkaldt robotaxi, som kommer til at blive præsenteret den 8. i 8.
her i år. Og det fik i hvert fald kortvarig aktien til ligesom at så stige lidt i pre-market, men det er ikke noget, der sådan overordnet set har gjort særlig meget ved aktien her de seneste par dage. Internt fra Tesla selv, jamen, så er der også flere, der har udmeldt, at de her planer om robotaxien, jamen det er noget, som Elon Musk vil gå all in på. Og det er måske også noget af det, der er med til lidt at ikke bekræfte i, men måske også styrke mistanken omkring det her med, at den her Model 2, jamen den rent faktisk bliver skrottet. For det virker altså til, at hans helt store fokus nu, det bliver den her robotaxi. Og noget, der jo så også er lidt interessant, jamen det er så, at platformen, hvor den her robotaxi skal bygges på, jamen det er den samme som den, der var tiltænkt Model 2. Så der er flere ting, der godt kunne pege lidt hen af, at det her robotaxi-projekt, det så i virkeligheden går hen og så overtager Model 2, fordi det jo simpelthen skal bruge den samme platform. Som sagt, Elon Musk har jo ikke bekræftet noget af det her. Han siger selv stadigvæk, at jamen, der kommer stadigvæk den her budgetvenlige bil, og man regner med, at produktionen kan gå i gang hen omkring 2025. Han har dog sagt, at det skal tages med et grøn salt. Så ja, det må man jo selv vurdere, hvad man synes om det her information. Tror man på, at det kommer eller ej, eller bliver robotaxi altså noget af det, som han altså kommer til at fokusere på. Så er der det næste, det er jo så i forhold til truslen fra Kina, noget af det, der også har rigtig stor betydning for Tesla-aktien. Og det er jo især, fordi Kina er i stand til at så producere rigtig prisvenlige biler. Og det er også derfor, man ligesom er ude at pege på, at den her Model 2, jamen den simpelthen ikke er billig nok, og man simpelthen ikke kommer til at tjene nok penge på den, fordi presset fra Kina simpelthen er så stort. Kina, det er et land, hvor der popper rigtig mange bilvirksomheder op, som altså fokuserer på elektriske biler. Og hvis vi ser på en af dem, den der hedder BYD, som man måske har hørt om, så har de for nylig lanceret deres nye Seagull-model, som kan fås til en pris på under 10.000 amerikanske dollars. Så den her trussel fra Kina, så at sige, i forhold til elektriske biler, jamen det er noget, der jo selvfølgelig kan komme til at påvirke Tesla rigtig meget. Også selvom mange af de her biler jo ikke bliver solgt på hverken det europæiske marked eller det amerikanske marked, så skal Tesla jo konkurrere med dem på det kinesiske marked og måske også nogle andre asiatiske lande, hvor de her biler jo ligesom popper frem. Og Kina, ja, der bor jo rigtig mange mennesker, så det har jo selvfølgelig en betydning for Teslas overordnede omsætning, hvordan konkurrencen er sådan et sted. Hvis vi så skal tale lidt om fremtiden, og hvad er nogle af de forventninger, der egentlig er derude, så har Morningstar i en analyse, jamen der forudser de, at Tesla kommer til at få en indtjeningsprocent på omkring 18% i 2024, hvilket er det samme som 2023. Deres price target, jamen den ligger på omkring 195 amerikanske dollars, og det er ret tæt på det gennemsnits price target, man kan læse inde på MarketWatch. Dog er det også sådan, at deres high target, den ligger på 310 amerikanske dollars, og hvis vi skal se på deres low target, jamen så er den altså helt nede på 68 amerikanske dollars. Og hvis det altså bliver aktuelt, jamen, så er det jo et noget større fald, vi altså kan se frem til. Men altså, som sagt, gennemsnittet så ligger det på omkring de her 195. Morningstar har også været ude i deres analyse og så pege på, at elbilsalget, det tror de vil stige eller vækste med 20% i 2024. Og selvom det selvfølgelig er en fin stigning i sig selv, jamen, så er det lavere end den vækst, der var i 2023. Noget af det, der er rigtig afgørende i forhold til hvad der kan få væksten til at stige og falde, jamen det er jo især i forhold til den her politik, der er på området i USA og Europa. Fordi det er nogle markeder, hvor det er rigtig vigtigt i forhold til, hvad er tilskuddet, eller hvad er afgifterne, når du går ud og så køber en elbil kontra en almindelig benzinbil. Fordi når vi ser på sådan noget som Asien og Kina og Japan, hvor jeg bor, der har man slet ikke den samme fokus på den grønne omstilling, og man er måske i bund og grund er lidt mere ligeglad med det her. Man glemmer måske nogle gange lidt og så tage højde for, at der jo ligesom er andre markeder end både det europæiske og det amerikanske. Og Kina og Asien, det er jo bare et rigtig stort marked også, og der findes jo som sagt rigtig mange andre bilfabrikanter i blandt andet Kina. Nu bor jeg jo selv i Japan, og det er jo altså et land, hvor man på ingen måde har samme fokus på grøn omstilling og det her med at afgiftsregulere på en hel masse ting. Og det gør jo så også, at sådan noget som fokus på decideret elbil, jamen det har man ikke så meget af. Her er dog rigtig mange hybridbiler, især Toyota, jamen de har jo næsten en hybridversion af alle deres modeller. De har også en enkelt elbil, som de har fået lanceret for nylig, den der hedder BZ4X. Og min pointe med det her, det er, at man skal passe på med at tro, at bare fordi at ting udvikler sig i en vis retning,
i for eksempel Europa og USA, så er det nødvendigvis ikke det samme, man kommer til at opleve andre steder. Ja, jeg ser også Tesla-biler køre herover på gaderne, men langt de fleste biler, det er altså hybrid- og benzinbiler. Skriv rigtig gerne, hvad I mener om Tesla, hvad I tror fremtiden bliver for Tesla-aktien, og også om I eventuelt har planer om at så købe jer ind i den her i nærmeste fremtid. Har I ikke allerede gjort det, smid rigtig gerne et like efter videoen. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.